Ja, så kan vi lige prøve at kigge på Flex på den der, altså Flex i keyboardet på den der Asus N52 DA. Det er lidt svært at filme, men hvis man siger, det er de knapper her i midten, og jeg taster sådan, som jeg normalt vil gøre. Hov, det kan gøre noget med computeren. Taster, som jeg normalt vil gøre, så umiddelbart så kan jeg ikke mærke noget flex. Måske en anelse. Hvis jeg trykker, så kan I lidt bedre se det. Og jeg tør altså ikke trykke hårdere end det her, og jeg vil heller aldrig trykke så hårdt her på det. På knapperne herovre til spil, der har overhovedet ikke været noget flex, når jeg... Eller, altså, der er nok lidt, når man kigger. Ikke, man kan se derovre ved tretallet, at det går lidt ned. Ikke noget, jeg har tænkt så frygtelig meget over. Herovre, der er der en del, kan jeg sige. Så, der er flex i, det er det helt sikkert. Ikke noget, jeg egentlig har tænkt over, når jeg har spillet på den overhovedet. Det var bare det.